Hey guys, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag der er det tirsdag den 6. august 2024. Jeg har været hjemme fra Zakynthos i en uge nu. Det er jo gået hurtigt. Sidste mandag lagde jeg i hvert fald min vlog op fra Zakynthos, der var der med tre af mine veninder. Så hvis I ikke har set den, kan I også lige hoppe ind og se den bagefter. Men klokken den er 8:30. Jeg vågnede her klokken 8. Er det... Kan I godt høre det der bankeri? Jeg forstår bare ikke, hvad det er, der banker så meget. Sådan, så banker det søm i for helvede. Jeg kan bare ikke finde ud af, hvor det er, for når jeg ligger og sover, så kan jeg virkelig sådan, jeg kan høre det i min hovedpude, så sådan højt er det-agtigt. Det lyder vildt, som om det er udenfor, men hvorfor kan jeg så høre det herinde? Det forstår jeg ikke. Nok om bankerier, det her, det bliver 2 dage i mit liv. Jeg vil i hvert fald gerne vlogge i dag og i morgen, tænker jeg. Og det er bare virkelig godt vejr, og jeg skal have nogle hyggelige ting, så jeg tænker, det kan være hyggeligt at tage med. Klokken er tidligere om morgenen, og det er bare allerede varmt og sådan godt vejr. Jeg vil lige hoppe ud i mit køkken for at lave mig noget morgenmad. Jeg har faktisk heller ikke så meget allergi de her dage, det er virkelig rart. Eller jeg har faktisk slet ikke de her dage. Jeg har haft allergi siden maj, sådan konstant hver dag. Glemte jeg at sætte min opvaskemaskine over i går? Ja! Nå, den sætter jeg i dag. Jeg tænker gerne lige, at jeg vil koge et æg. Og så rester jeg også min bolle. Og i dag er det tirsdag, så jeg kan lige fortælle jer, hvad jeg skal. Her er kl. 9:30, der skal jeg se mit agencys nye kontor. Der larmer lidt den der adkæde. Hvis nogen af jer måske ikke ved det, så skiftede jeg agency her tilbage i marts. Til noget, der hedder Road Studio. Og ikke AA Agency, som jeg har været i sådan noget 5 år eller sådan noget. Men de får simpelthen et kontor nu, og det skal jeg lige hen og se Olivia Brantin, tror jeg også kommer, så det bliver mega hyggeligt. Og så efter kl. 11, der skal jeg til tandlægen, og det tager ikke sådan mega lang tid, tror jeg, det er bare sådan check. Og så efter der, så tænker jeg, at det kunne være mega fedt at udnytte, at det er sindssygt godt vejr i dag, og jeg har heller ikke tannet i en uge, så jeg føler også allerede, at min farve er gået ret meget væk. Så jeg tænker lige, at jeg tager en god bog under armen, og så hopper jeg ud for at sole mig. Og så først i aften kl. 18:30, der skal jeg ud og spise sammen med pigerne fra Valby. Jeg skal ud og spise sammen med Sille, Angel, Aya og Sarah. Ja, vi har ikke set hinanden alle sammen i sådan en mega lang tid. De var faktisk lige sammen hjemme hos Sille i torsdags, men der var jeg på Aya Sound, så der kunne jeg desværre ikke komme. Så jeg glæder mig virkelig meget til at se dem, og det er simpelthen det, der skal ske i dag. Jeg har lige givet mit æg 7 minutter, så jeg tænker lige, at jeg i mellemtiden kan finde mig et outfit. Lige nu er det 18 grader. Det banker. Hvad er det der? Udgur! Ej, det er langt siden, jeg har fundet på. Jeg tror, jeg tager sådan nogle lyse beige bukser på. De er ikke helt hvide. Jeg er sådan lidt off-white dem her, og de er fra mandeafdelingen i Zara. Stop. Hør den der banken. Hvad er det? Jeg får seriøst. Jeg går snart amok. Nej, sådan helt seriøst. Hvad er det? Hvad er det? Det synder lidt om, det kan jeg ikke gøre noget ved. Og så tror jeg lige, at jeg tager en let strik på. Jeg ved ikke, om det skal være den her fra Naked, eller den her mørkegrøn fra Naked. Ej, den bliver nok lidt mørk. Jeg tror lige, at jeg tager den her på. Den er super flot. Og så tager jeg også nogle klipklapper på. Jeg kan faktisk virkelig godt lide det der klipklap i lange buks look. Så har jeg i hvert fald bare lige morgens outfit klar. Så er der morgenmad. Jeg er ligesom, at jeg får den klokke, jeg vil være 10, så... Ja, ja, whatever. Det er jo ikke helt morgen. En lille smule af, hvordan det ser ud nu. Det skal selvfølgelig laves sådan helt op, og det bliver så nice. Vi glæder os. Ja, altså, man bliver helt spændt, når man er herinde. Virkelig. Man kan se the vision. Ja, det bliver virkelig. Så godt. Så nu kan I lige se vores kommende kontor og arbejdsplads. Her kommer man ind, og det ligger seriøst i den flotteste, sødeste gård. Prøv lige at overveje, hvor cute det er. Og der skal som sagt laves alt muligt. Så er der sådan en gang her, og herinde der er mødelokale. Og det er main room. Der kommer til at være et lille køkken her. Og det her rum, det bliver så pigerne og mit rum, sådan til content og alt muligt. Så har vi lige sådan en lille lager her. Og det er sådan til ting og sager og produkter og jeg ved ikke hvad. Og herude skal der være toilet. Så ja, det bliver virkelig nice. Lige nu er det jo som sagt under renovation. Men det skal nok blive nice. Og det er jo så her, vi sådan skal arbejde og sådan noget. Og jeg har jo aldrig rigtig haft en arbejdsplads, jeg sådan cykler hen til. Og nu er jeg på arbejde, og nu har jeg fri. Så det bliver virkelig, virkelig fedt at prøve. Og jeg glæder mig virkelig til alt det her.
guys. Klokken den er lige lidt i 12. Jeg har været ude og se det nye kontor, og så har jeg også lige været til tandlægen. Jeg fik at vide, at jeg er god til at børste tænder. Nul huller. Har aldrig haft et hul, faktisk. Og nu skal jeg ikke jinxen, så 7.13. Det er jo dejligt hver dag, og jeg har sat mig lidt for, at jeg skal ud og sole mig. Men oh my god, I skal lige høre. Jeg fandt ud af, hvad det er, der har banket. Fordi da jeg kommer ned, så ser jeg, at de har fjernet vores hoveddør sådan i opgangen. Og så tænkte jeg, hvad foregår der? Og der er sådan en masse tømmer. Nej, okay, der var to, ikke? Så jeg sådan, nå. Og så er det dem, der står og banker vores sådan dørtelefonsanlæg af, og sådan har fjernet hele hoveddøren. Og så er jeg sådan, gud. Så nu, hvor jeg kommer tilbage, så er der blevet sat en helt ny dør i. Sådan en rigtig flot dør. Fordi før, der havde vi sådan en, I don't know, hvad det var, sådan en hvid, næsten plastikdør med sådan, altså ikke flot, og sådan med et gammelt graffiti på. Og nu er det sådan en virkelig flot, sådan mørkeblå en med sådan noget gittervindue og sådan rigtig København. Ej, det var, den er sygt flot. Jeg var ligesom, hvad? Altså, så vi får åbenbart ny hoveddør op til opgangen, og så får vi nyt samtaleanlæg, altså sådan, når man ringer på. Ej, hvor dejligt. Det var bare sådan en god nyhed, så det der bankeri, nu ved jeg, hvad det er. Ej, det bliver jeg faktisk rigtig, rigtig glad for. Men klokken, den er som sagt lidt 12. Det er 21 grader, så er det ikke fordi, det sådan er bravende varmt. Faktisk, da jeg cyklede i skyggen, så var det sådan lidt koldt med mine klipklapper. Men nu tænker jeg, at jeg vil hoppe ud og sole mig, og jeg var lidt sådan, er det en Kongens Have-ting, eller er det sådan en ved vandet ting? Men jeg er i hvert fald ret frokostsulten, og jeg tænkte, nu skal jeg lige hygge mig lidt. Så jeg tror, jeg cykler forbi sådan en lille italiensk sådan pizzeria-sted, der ligger inde i Indre By på strædet. Og så køber jeg lige en panini-sandwich, fordi de laver sindssyge sandwiches, noget mega lækkert ciabatta-brød. Så tænker jeg, at jeg køber den med hen og sætter mig og læser bog og soler mig og bare hygger. Fordi man skal huske hyggen. Hvorfor koster det 610 kroner? Og være til tandlægen. Men jeg fik lige renset mine tænder. Det gør altså ret ondt. Især sådan herinde og nede ved tandkødet. Jeg var sådan... Og hun var sådan, du gør det godt. Jeg var sådan, Og jeg skal lige ringe til min kæreste. Velkommen til Røsning. Personen, du har ringet til. Så har jeg lige pakket en taske. Jeg har mit badehåndklæde med, så har jeg den bog, jeg er i gang med at læse. Hvis I så min Sakyntos-vlog, så ved I, at jeg læste Kvinden i buret. Og det her, det er så nummer 2 bog i afdeling Q-serien. Så nu er jeg i gang med at læse Fasandræberne. Jeg er nået så langt der, og den er faktisk virkelig god indtil videre. Så den tænker jeg også lige, at jeg vil læse lidt i. Så har jeg noget solcreme, og så har jeg noget koldt vand. Og det er jo mega smart i sådan en termokande, der holder det så koldt. Så ja, nu er jeg bare hoppet ned på cyklen igen. Og jeg tager også altid en pude med. Det er bare, så kan jeg ligge godt med mit hoved. Så nu vil jeg egentlig bare noget på cyklen, og så skal vi lige hen og hente en sandwich. Så er jeg kommet hjem for at have solet mig. Jeg hoppede også lige i vandet en gang. Det var faktisk virkelig dejligt. Så læste jeg bare i mit bog, og fik mig faktisk også lige en lille lur. Men klokken, den er nu allerede 4:30. Jeg skal mødes med Sille, Sarah, Angel og Aya her klokken 18:30, så det er om 2 timer. Jeg ved faktisk ikke, om Aya kommer i går, selvom hun havde det lidt dårligt. Og hun har ikke svaret mig. Har jeg overhovedet sagt, hvor vi skal spise? Vi skal i hvert fald spise på Frankie's Pizza ved Søerne, den på Nørrebro. Så jeg bookede et bord til os udenfor. Sådan mega hyggeligt. Sommer vibe. Det glæder jeg mig faktisk til. Også fordi Emilie Britting har lavet en pizza, som kører her i august og september, mener jeg nok det er. Så den skal jeg smage. Men på 2 timer skal jeg egentlig bare lige i bad, gøre mig klar og lige få lavet noget computerarbejde, så det tænker jeg godt, jeg kan. Hello guys. Jeg har været i bad, og jeg har lige siddet og lagt mig lidt makeup, eller... Jeg er stadig i gang med at lægge lidt makeup. Jeg har faktisk fået virkelig god sådan, feedback, eller sådan, jeg har fået god respons på den makeup-video, jeg lagde ud for, hvad er det så, 3 mandage siden, må det være. Nej, 2 mandage siden. Der er i hvert fald mange af jer, der har sagt, at jeg har hjulpet jer virkelig meget, og ja, det er jeg jo bare så glad for. Det var jo vildt og lidt også det, min intention den var. Men jeg tænker lige, at jeg vil sige noget. Ej, jeg var jo på Aya Sound Festival her 1. og 3. august. Jeg var der om torsdagen og om lørdagen. Jeg var der faktisk ikke om fredagen. Jeg ved ikke, jeg tror ikke lige, jeg er så god til alt det... Ja, jeg tror ikke, jeg er så god til det der sådan flere dage træk. Det er der nogen, der kan, og jeg tror ikke, jeg er typen. Men det var også primært torsdag og lørdag, som, hvor der var kunstnere, jeg virkelig gerne ville se. Og er du gal? Det er en mega fed festival. Jeg er virkelig vild med Aya Sound. Det var sgu nice. Jeg har jo været lidt på Roskilde, og så var jeg jo så også på Aya Sound. Og jeg møder rigtig mange af jer, der ser med, når jeg er sådan nogle steder. Og jeg tror måske, det er fordi, man er steder, folk har lidt alkohol inden bords, og så tør man måske mere at gå hen og sige hej og sådan noget. Og det gør mig bare seriøst virkelig glad, så jeg vil bare sige tusind tak til alle jer.
jer, der er kommet hen til mig og har rost mig og virkelig sagt sådan, altså der er virkelig mange, der siger et, at de har fulgt med like forever, og to, at de ser altså sådan min hver mandags video, og I lægger virkelig vægt på det der med hver mandag, som om I sådan der ved, at det er hver mandag, og I sådan sidder klar, og det gør mig bare så glad. Dog oplever jeg også noget nogle gange, folk der siger nogle ting, som jeg tror ikke, de mener noget ondt med det, skal det lige siges. Altså jeg tror ikke, at de mener noget ondt, men for mig kan det godt lyde lidt underligt. For det første, så vitterligt på Ejersong. Alle, og I'm not kidding, alle sagde til mig, jeg ved godt, det er lidt pinligt, jeg stadig ser YouTube. Og jeg er sådan der, hvad? De var måske alle sammen på min alder, jeg er 22 år, eller i hvert fald deromkring, og jeg synes overhovedet ikke, det er pinligt, I ser YouTube. Det var bare sådan, det var bare en ting, at man var sådan lige undskyldet-agtig, sådan, ej, jeg ser stadig YouTube. Og sådan skal det ikke være, og jeg ved ikke, om I har tænkt over, at I står og siger, det er pinligt, mit arbejde. Jeg synes seriøst ikke, det er pinligt. Der er mange, der forbinder YouTube med sådan en børneplatform. Og det er jo helt rigtigt, at der er jo mange børn, der også ser YouTube, og der er mange YouTubere, der også sådan henvender sig mere til børn, men jeg er jo vitterligt bare mig. Jeg viser bare mit liv som 22-årig ung kvinde, er jeg så nok. Og jeg synes seriøst slet ikke, det er pinligt, og jeg tror sikkert ikke, I har ment noget ondt eller noget. Altså, det tror jeg ikke, I har overhovedet. Det ser ikke ud sådan. Og jeg tror også, jeg føler lidt det, den der jargon, der er kommet ved, at man ikke rigtig sådan siger det. En gang så var det jo sådan noget der, der var man jo ikke bleg for at sige, at man var fan, eller at man kendte vedkommende, hvor nu er folk lidt mere sådan, lidt mere tilbageholdt. Jeg ser altså også stadigvæk YouTube. Jeg synes, det er mega hyggeligt. Så det skal jeg altså virkelig ikke synes er pinligt, og det gør lidt ondt i hjertet at vide, at nogen åbenbart synes, at sådan, det jeg laver er pinligt, eller sådan, eller i hvert fald, at de synes, det er pinligt, at de stadig ser det, fordi at, ja, det ved jeg ikke, det gjorde lidt ondt i hjertet at få det at vide så meget, at sådan, ja, jeg ved godt, det er pinligt, vi ser YouTube, hvor jeg bare sådan, hvor gammel er I? 20? 22? I don't care. Det er sgu da ikke pinligt. Så det vil jeg lige ud med. For det første, så får jeg tit at vide sådan, ej, du er meget lavere i virkeligheden, end jeg troede, eller du er meget højere i virkeligheden, end jeg troede, eller der er så mange, der siger, du er meget smukkere i virkeligheden, så det var jeg sådan, what? Tak. Altså, det var virkelig sødt. Men jeg tror måske også, man kan se andre dimensioner sådan i virkeligheden af en person, end man sådan kan se på en skærm. Det jeg vil sige med det var, det er virkelig sjovt at høre sådan de der ting fra jer med sådan, what? Der var en pige, hun sagde, ej, jeg troede, du var meget større. Og jeg var sådan, hvad? Så hun sådan, du er meget mindre i virkeligheden. Jeg troede, du var meget større, og jeg ved ikke, hvad hun mente med større. Og så sagde hun også, jeg troede, dit hoved var meget større. Og så kiggede hun sådan mig i ansigtet, og så sagde hun, du har jo et mini-ansigt. Hvad er et mini-ansigt? Og så kom kommentaren, som jeg også er sådan lidt træt af at få nogle gange, men det er folk, og det er jo sikkert, fordi folk er fulde, så de når ikke lige at tænke over tingene, eller hvad det er. Ja. Men det er den der, ej, du er meget sødere i virkeligheden. Eller sådan, du ved, når folk er meget sådan, ej, jeg troede, du var en bitch. Eller sådan, ej, jeg troede, at det her, men det er du ikke. Hvor jeg også bare sådan, hvorfor troede du det? Fordi hende her, der sagde, jeg var meget mindre i virkeligheden. Hun stoppede mig lige sådan til sidst og sagde, Louise, by the way, du er meget sødere i virkeligheden. Og jeg ved ikke, men det gjorde mig ked af det at høre. Eller sådan, og så var jeg sådan, hvad mener du? Og så var hun sådan der, det ved jeg ikke, jeg synes bare, du virkede mere grov. Og jeg er sådan, du lige så sagt, du ser mine videoer. Hvorfor virker jeg så grov? Det er sådan noget, det forstår jeg ikke. Det er jo ikke et kompliment. Eller sådan, det er jo ikke okay. Hvad skal jeg sige ved det? Og så var jeg sådan, grov? Hvad mener du med grov? Og så var sådan, det ved jeg ikke. Jeg troede bare ikke, du var så sød, som du er. Totalt underligt sagt, ikke for noget. Men igen, hun mente det sikkert ikke ondt eller noget. Altså, hun mente det sikkert overhovedet ikke nederen. Det er også det, og jeg tror også bare sådan lidt, når folk måske har fået lidt indbordsigt, som sagt, at de måske ikke lige sådan tænker over, hvordan deres ting kommer ud af munden. Men jeg overlevede, og jeg havde stadig en god festival. Gud, så mødte jeg også min ekskæreste. Men det var sgu meget sjovt. Jeg har ikke set ham i, jeg ved ikke, hvor lang tid. Så. Jeg føler faktisk, at mit hår er sådan nice. Det bølger i dag. Det her, det er da sådan en krølle. By the way, jeg er begyndt at bruge den her fra Charlotte Tilbury igen. Den her. Hendes Flawless Filter. Jeg har den i farven 4,5. Det er sådan min sommerfarve. Så flot. Jeg har glemt, hvor flot den er. Det var Emilie Pritting, der viste mig den. Jeg har også lige set Emilies vlog. Emilie, jeg snakker meget om dig i den her vlog. Sorry. Eller ikke sorry, men jeg glæder mig til at smage din pizza senere. Så nu mangler jeg bare lige mascara, og så skal jeg faktisk gå om 20 minutter. Jeg tænker lige, at jeg kan vise jer mit outfit. Jeg er hoppet i det her tøj. Tada! Jeg synes, det er ret cute, og så passer den her hæklede taske sådan lidt med mine gule klipklapper. Det er også virkelig dejligt vejr udenfor, og vi skal sidde udenfor, så det bliver virkelig sådan en sommerstemning. Så nu vil jeg egentlig bare cykle afsted mod Frankies. Nå, klokken den er præcis 18.30 nu. Sara og jeg, vi er kommet. Den flotte mis. I støftet. Og her er den jo. Ej, jeg glæder mig. Jeg har bestilt en cola. Det der ikke svinekød. Salsichica. Jo, det skulle jeg være sikker på. Salsicha. Sara, jeg kan ikke beslutte mig for dig. Jeg har besluttet mig hjemmefra. Touchdown, Frankies. Hallo, Sille. Mester.
Putin. Fuck det. Sæt. Hey vloggen! Så må jeg bare tage en margarita pizza. Hvorfor tager du en margarita? Det er det mest tørre, du kan vælge. Sexy. Truffle. Nej! Jamen, jeg har gjort dig fem forslag, så siger du, nej. Nej. Jeg har fået at vide to gange i aften, at jeg ser brun ud. Tant. Jeg tror også, fordi mit hår blev meget lyst, da jeg var i sekundas. Og jeg zoomede mig som sagt også lige i dag. Ej, god hårdag. Klokken den er blevet 8 minutter i 11. Efter vi var på Frankie's, så gik vi en lille tur. Det blev virkelig koldt. Sådan, jeg troede vitterligt, at det var varmt. Der stod sådan, det ville være 22, 23, 21 grader. Så sådan. Men det var virkelig koldt. Og vi sad også i skyggen, så vi prøvede, efter vi havde spist, at gå hen i noget sol, der var sådan rundt om søerne, hvor vi lige sad på noget græs. Men det blev også virkelig hurtigt koldt. Så vi endte med at gå, og så tog Sara og jeg hjem til mig. Og så har vi bare siddet og snakket, os to og med min kæreste Skjold. Han skulle dog sove, og så snakkede vi videre, og Sara lige smuttede. Det var virkelig hyggeligt. Altså hyggeligt med de piger. Sara, min queen. Så nu skal jeg egentlig også bare i seng. Jeg skal lige fjerne min makeup og børste mine tænder. Og så tænker jeg bare, at jeg fortsætter den her vlog i morgen. Så godnat, giv en streak, og vi ses i morgen. Godmorgen, guys. Så blev det onsdag den 7. august 2024, og i dag har min mor faktisk fødselsdag. Tillykke, mor! Jeg kunne slet ikke stå op i dag. Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg var så træt, men jeg har sovet lidt dårligt, så det kan være, det var derfor. Så jeg følte først, at jeg var sådan ægtefaldet i dyb søvn her om morgenen. Det ved ikke bare så godt, for det var jo der, jeg skulle til op. Så jeg stod op en time senere end forventet. Men jeg er lige i gang med at koge et æg. Tada! Og jeg tænker lige, at jeg kan fortælle jer, hvad jeg skal i dag. Fordi her kl. 12, der skal jeg ind og have en frokost sammen med mit agency og en kunde. Så det er sådan en firmafrokost-ish. Eller i hvert fald arbejdsrelateret frokost. Og Olivia Branting og Victoria Garbo kommer også. Så det bliver hyggeligt. Vi skal spise på sådan en restaurant, der hedder Esme. Og jeg har aldrig spist på den før, og jeg glæder mig faktisk virkelig meget. Men det skal vi i hvert fald her kl. 12. Og så senere i aften, der skal jeg til et event. Det er Envy, der holder det, og det er så også sammen med Olivia. Hun tager mig i hvert fald med. Så det bliver også mega hyggeligt, og det er simpelthen det, der skal ske i dag. Og inden min frokost, så skal jeg også skyde en kampagne til TikTok, så det skal jeg også have gjort. Men I kommer som sagt også lige med mig i dag, så follow along. Så er der morgenmad, og jeg ser altså også lidt Natasha Wind. Hun er bare hyggelig at se. Jeg har fundet i 7-Eleven. Prøv lige at overveje, hvor perfekt det her æg, det blev. Jeg elsker et smilende kogt æg. Jeg tager den ned, når vandet koger, og så koger jeg den i 7 minutter, men så venter jeg lige lidt, for det er de der sekunder, der gør, at det hvide ikke er blevet. Så jeg venter bare lige 15-30 sekunder, og så tager den af. Jeg sidder lige ved min computer, fordi jeg tænker, at jeg lige vil bestille en buket blomster til min mor. Det er jo mega nemt, man kan bare gøre det via det der Interflora. Det har jeg faktisk gjort en del gange, og så sådan har jeg lige bestilt nogle chokolader med og et kort. Jeg har bestilt en stor månedens buket i august. Den var meget pæn, så jeg har bestilt nogle chokolader, og så har jeg bestilt et verdens bedste mor design selv kort. Og så får hun den så leveret i dag. 500 kroner. Så, tak for din bestilling. Hey guys. Klokken den er 20 minutter over 11, og jeg har lige fået lagt mig lidt makeup, og så tænker jeg bare lige, at jeg krøller nogle totter i mit hår. Jeg fik filmet det der content til min kampagne. Det er en kampagne på TikTok, og jeg synes bare altid, det er sådan, det er sgu lidt svært nogle gange. Det vil jeg bare lige sige. Jeg synes faktisk, det er lidt svært. Og jeg bliver ikke sådan tilfreds, men du ved, der er en deadline, og sådan, det var lidt en last minute kampagne, så jeg har ikke haft god tid til at lave den. Nogle gange i det her erhverv, så har man sådan nogle lidt stille og rolige måneder, og dem er jeg helt klart mest fan af. Men så kan det også nogle gange sådan virkelig bare bum, og så ligger alt bare sådan lidt oven i hinanden. Ej, jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror også bare, jeg bliver sådan lidt perfektionistisk. Jeg havde bare set min kampagne være lidt anderledes. Det er lidt svært. Det er også lidt svært, hvis sådan var meget, au! Au for satan! Hvorfor? Altså, jeg kan mærke, at jeg bliver irriteret nu. Ej, jeg sveder også bare abnormt meget, og jeg har vasket mine armhuler og lagt deodorant, men jeg sveder stadig røv meget. Jeg kunne også bare have stået den der time tidligere op, så ville det gå op, men jeg kunne ikke. Og det er der, man er sin egen chef, så nogle gange, så fucker det lidt op. Jeg har det varmt, jeg har det varmt, jeg har det varmt, jeg har det varmt. Så kom der lidt liv i håret. Så blev klokken lidt i 12, og jeg tænkte bare lige, at jeg ville vise jer, hvad jeg har på. Tada! Jeg føler selv, det ser ret sejt ud, sådan lidt sommeragtigt. Så jeg skal egentlig bare ned på min cykel, og så skal jeg cykle mod Kongens Nytorv. Det er i hvert fald der, hvor at den restaurant, vi skal spise på, hedder Esme. Jeg glæder mig faktisk til at prøve den. Jeg skal lige have skraldeposen med mig, og så lad os egentlig bare komme afsted. Hej, smukke! Hvad er det, du har?
klokken blevet sådan noget 23. Ja, og vi har spist lækker frokost på Esme. Det var sindssygt. Det var virkelig hyggeligt, og ja. Nu har jeg lige hjulpet Olivia med at tage nogle billeder. Thanks. Det der kamera er så godt til. Ja, er lidt lifehack, ja. Hvis man skal tage sygeste billeder. Det er mit gamle vlogging-kamera, men det her er bedre til at vlogge med. Jeg har sådan Sony nu, men det kan ikke tage blitz-billeder. Og det kan det der, og det er bare sådan, jeg har lyst til at købe det igen. Det forstår jeg. Men altså, de går også altid i stykker. Ja, jeg har haft tre, fordi alle går i stykker. Nu ser jeg bare noget. Jeg havde det der, som du har. Ja. Det har jeg stadig. Ja. Jeg har købt det her, jeg ved ikke lige at vlogge på det her. Ja. Og jeg har kun haft et før, og det har vlogget med i sådan noget. 7 år. Nå, okay. Ja, hvor det holdt. Mit gik helt sådan i stykker, føler jeg. Nej, det har aldrig gået så godt. Så. Jeg skal egentlig bare hjem. Jeg skal hente en pakke fra NAKD. Hej, lækkert. Ja. Ja. Og så vil jeg lige unboxe det, så vi ses derhjemme. Så er jeg kommet hjem, og den her video er som sagt også i samarbejde med NAKD. Så I får månedens haul, og jeg har simpelthen modtaget sådan en stor papkasse her. Jeg tror, det er, fordi jeg har bestilt nogle rigtig flotte støvler hjem. Og der er faktisk ret mange af jer, der har efterspurgt en rabatkode til Naked, så det har jeg selvfølgelig igen. Nu synes jeg egentlig bare lige, at vi skal få åbnet den her kasse, og så vil jeg unboxe, hvad jeg har bestilt den her gang. Det kan jo være, at I får lidt inspiration, der vil i hvert fald være links til det hele nede i beskrivelsesboksen, og så vil jeg lige lave et lille try-on haul, hvor jeg også lige prøver tingene på. Lad os bare få den åbnet. Det første, jeg hiver op, det er den her skoæske, og det er nogle virkelig flotte støvler. Det er nemlig dem her. De er seriøst så flotte, og de er virkelig blevet efterspurgt meget. Hvis I tænker, hvorfor har du bestilt et par nye? Det er fordi, jeg havde dem på under Roskilde Festival, og som mange af jer nok ved, var det virkelig dårligt vejr på Roskilde Festival. Så de blev lidt medtaget af det. Så nu har jeg altså bestilt et nyt par, fordi de er virkelig flotte, og det var nogle, jeg brugte virkelig meget. Det er i hvert fald de her boots, og jeg har dem i en størrelse 40. Jeg har bestilt to. Bralettes. Det er bare så smart med bralettes til diverse toppe. Inden på Naked har de også rigtig meget fint undertøj, så det første, jeg har bestilt her, det er sådan en flot sort bralette. Og jeg går by the way heller aldrig med BH. Jeg kan ikke lide den der streng under. Den ser altså sådan her ud. Det er bare sådan en sort en, og den har jeg egentlig bare taget i en størrelse small. Så har jeg også bestilt en anden, sådan hudfarvet en. Den her er nok ret see-through. Det er der soft lace top, og den her har jeg faktisk i en størrelse medium. Så har jeg også bestilt nogle halskæder, eller sådan nogle perlehalskæder. Det er faktisk ikke noget, som jeg rigtig ejer det her, men jeg synes bare, at de her, de var simpelthen så flotte. Jeg føler bare, at det kunne være så flot, så dem kunne jeg heller ikke lade være med. Så har jeg også bestilt en taske, og den her har jeg allerede i sort. Men så spottede jeg, at man også kunne få den i den flotteste brune farve, som også matcher de her støvler. Det er den her lille taske, og den er seriøst så elegant. Jeg føler, hvis man bare lige skal have nogle få ting med, og bare lige kan holde den her i hånden, så er den seriøst så flot. Og jeg elsker sådan en her farvebrun. Det er sådan en lidt konjakbrun. Jeg synes i hvert fald bare, den er så cute. Og den har også en lang rem indeni, så man kan også bruge den som crossbody. Så har jeg bestilt et par sorte jeans. Det her, det er deres loose low waist long jeans. Og dem har jeg taget i en størrelse 38. Naked laver bare virkelig gode jeans. Jeg har mange derfra, som jeg er virkelig glad for. Så de her, det er altså virkelig også en anbefaling. Så har jeg bestilt en super flot sådan off-shoulder trøje. Den er også bare i sådan noget virkelig blødt materiale. Og den her har jeg i en størrelse medium. Jeg synes, nogle her er virkelig elegant, også sådan, hvis man skulle spise eller et eller andet. Så virkelig nice. Så har jeg bestilt en nederdel. Eller i hvert fald mere sådan en miniskirt. Og så har den også de her, hvad hedder sådan noget? Pleat detail. Jeg synes i hvert fald, den er super flot, og det er sådan en, man også bare kan have på til alt, føler jeg. Det kunne være mega flot med de her brune støvler til og en eller anden top. Og den er i den her flotte beige farve, og jeg har taget dem i en størrelse 38. Så har jeg også bestilt et bælte. Det er faktisk bare sådan et helt normalt lille sort bælte, og så har den sådan en guld lukning her. Og det var faktisk fordi, at jeg synes, det kunne være mega pænt i den der nederdel, jeg havde bestilt. Og det her har jeg taget i en størrelse small medium. Så har jeg bestilt sådan lidt en polo. Det er i hvert fald den her hvide, sådan lidt oversized t-shirt i sådan noget polostof, ved hvis I ved, hvad jeg mener. Jeg har taget den i en størrelse small, og så har den her v-neck detalje her. Den føler jeg også, man kunne style virkelig flot. Og det sidste, jeg har bestilt, det er en sort strik. Jeg ejer ikke en sort strik, og det var jeg bare nødt til. Så nu har jeg altså bestilt en sort strik, og det er jo bare sådan en, der er virkelig god at have i ens garderobe. Sådan must have. Jeg har min i en størrelse small, og så skal det også bare lige siges, at det seriøst er i det blødeste materiale. Det er virkelig rart, men den er stadig sådan lidt let i det, hvis I ved, hvad jeg mener. Så virkelig flot strik, også sådan her til sommer, lige om aftenen, at tage ud over, og så kan man også bruge den til efterår og vinter, så det er jo bare perfekt, og jeg føler virkelig, at man har brug for sådan en her. Så det var månedens haul. Jeg håber måske, I fik lidt inspiration. Husk, at der er links til det hele nede i beskrivelsesboksen, og at min rabatkode MASSENYT selvfølgelig vil være gyldig for en uge, og det vil selvfølgelig også stå nede i beskrivelsesboksen. Ej, jeg føler, det var nogle mega fede ting, jeg fik bestilt den her gang. Jeg er virkelig glad for dem. Så ja, lad os egentlig bare fortsætte med vloggen. Prøv lige at høre den her sang. Det var jo den, jeg engang havde på min videoer.
Det er så lang tid siden, jeg har hørt den. By the way, jeg har lige filmet de der try-on haul, som I lige har set i mit naked haul. Jeg er obsessed med det her outfit. I skal lige se det igen. Jeg elsker det. Min kæreste har også lige sagt, det er det flotteste outfit, han nogensinde har set på mig. Næstflotteste. Og jeg kan ikke sige, hvad det flotteste var. Ej, så flot. Jeg tror faktisk, jeg tager det her på i morgen. Okay, så status er nu, at jeg har fået lavet det arbejde, jeg skulle få i dag. Jeg har lige touchet mig lidt op, og så har jeg altså hoppet i den her bluse. Jeg skal nemlig til NV-event, så den her bluse er en af de items, som jeg valgte. Og jeg har stylet det sådan her. Tada! Meget cute, og så med de her støvler fra Naked, og den her også fra Naked. Så det er det, jeg skal have på i aften, og det her event, det skal jeg til sammen med Olivia, og jeg ved også, at Emilie kommer, så det bliver så hyggeligt. Det starter med en rooftop dinner, så skal vi med en partybus, og så tror jeg også, at der bliver holdt noget fest på Sypavillonen. Jeg vil selvfølgelig tage jer med her i aften. Jeg skal lige ned og hoppe på et tog, og så er Olivia inde i toget, så vi følges lige derhen. Så jeg vil lige få sagt farvel til min kæreste, og så vil jeg komme ud af døren. Så har jeg mødt Olivia igen. Yeah! Og vi skal hen til den der rooftop nu. Vi er fine i outfittet begge to. Det er det. Der, 106. Rooftop shelter. Dude, ej. Time to pull the drop top. Summer nights, it's a vibe, yeah. We've been keeping it in the house. Netflix and chillin', IGDMing, yeah. Didn't wanna share my love till I found someone I'm sure of. Young and untamed, I've been out of range, keeping it low, but I wanna be bold with it. Don't care who we told. Baby, can't you see? Så har vi været i partybus i 30 minutter. Nu regner det, så glade vi er. Nej, vi har sgu ramt søpølsen. Det er... Jeg var her for 2 år siden. Kan I huske det, gutter? Og det her er min homie. Nej, det er det. Jeg ved ikke, hvad det er. Men vi sidder her på entrance, og vi venter bare på at komme ind. Det bliver simpelthen så hyggeligt. Ja, han kommer! Vi går vi også i aften. Ja, vi gør. Og de ser med hver mandag. Vi går og hver mandag. Jeg elsker jer alle sammen. Like og subscribe hver mandag. Who is the hottest girl on the planet? Louise Madsen, period. Okay, jeg skal nok tage mig sammen nu. Godmorgen, guys. Jeg glemte bare lige at filme en outro i går. Jeg hyggede mig seriøst så meget, jeg blev ret fuld. Men det er virkelig luksus, for jeg har ikke tømmermænd i dag. Jeg sover virkelig dårligt, hver gang jeg har sovet. Men jeg sov faktisk okay godt, og det kan være, det derfor. Jeg vågnede stadig tidligt, fordi hvad sker der for, at man altid vågner mega tidligt, når man har drukket? Sådan, jeg vågnede 5:30, og så var jeg sådan, så... sov jeg igen, og så vågnede jeg sådan en time ad gangen, du ved, hele tiden, hvor jeg sådan følte, at jeg skulle op. Men jeg prøvede at strække den så langt som muligt, og så til sidst, så kunne jeg ikke sove længere 9:00. Men jeg var alligevel i seng sådan noget 1:30. I hvert fald, jeg føler, at den her vlog, den blev rigtig god og sådan lang og hyggelig. Så hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned og skriv lysestage. Er det her, hvad er det her? Det er en bloglys. Man går ned og skriver lysestage, så vil jeg like din kommentar. I hvert fald, tak fordi I så med, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses igen på næste mandag og i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej!